Vesterbro Rocker, der sidder her med Jakob Bellens, som netop har leveret en fin koncert i Glassalen, Tivoli, København til Offspring Festival 2014. Jakob, du har været med i forskellige bands som Murder og I Got You On Tape. Hvorfor de her sådan solo-udbrud? Jamen, primært nok fordi, at det har trængt sig på i noget tid, og det har føltes naturligt. Og mest nok også fordi, at jeg skriver ofte mere og flere sange, end jeg kan følge med i selv. Så jeg har lidt egentlig bare haft et behov for at have en kanal, hvor jeg selv kunne bestemme hastigheden på, hvornår man skulle lave noget, hvor hurtigt det skulle foregå, og at man bare kan rykke på det, når man har skrevet noget, og få det ud, så snart det kan lade sig gøre. Blandt andet i hvert fald. Men ja. Hvad er det så at spille i en bandsammenhæng? Hvad er det kan give dig, som din solos ting så ikke kan? Det er jo noget helt andet. Altså, det er jo ligesom... Det er jo også det med, at man finder et udtryk sammen, som man ikke kunne have opnået ved egen hånd. Altså, det er jo ligesom det, som det kan. Eller sådan. Og det, altså, de folk, jeg spiller sammen med i de forskellige sammenhænge, er jo også folk, som jeg alle sammen værdsætter sindssygt meget med den måde, som, og det de kan. Eller sådan. Altså, det som de tilfører mit univers, det er jo det, der gør den lyd, som der opstår i de sammenhænge. Du har netop lige afsluttet en koncert inde på Glassalen i Tivoli, som er en scene, som er rimelig kendt af mange danskere. En meget fin scene, fint sted. Bliver du aldrig sådan duperet af at stå på sådan en scene? Nej, ikke nødvendigvis, men jeg kan da godt... Jeg har da været glad for at stå på mange scener, jeg har spillet på gennem tiden, hvor jeg har tænkt, jeg kan da huske at have spillet på Loppen en af de første gange, jeg spillede der for mange år siden. Så var det da sådan en ting, at jeg tænkte på, jamen, at jeg havde set Alex James fra Blø kaste op under en måske noget Parklife-turné eller et eller andet for lang tid siden. Sådan noget er jo sjovt at tænke på, ligegyldigt hvor man spiller. Så hvem der har været der før, for eksempel. Ikke? Men selve scenerne i sig selv, tror jeg, det jeg har tænkt så meget over. Men ja, det er måske mere historien. Men ja. Apropos kaste op, får du så ikke, har du ikke sceneskræk? Lampefeber? Kan du ikke få det? Og hvad for det? Lampefeber? Jo, det kan jeg sagtens. Og egentlig så er det ikke, altså jeg er ikke, jeg føler mig egentlig ikke nødvendigvis særlig godt hjemme på en scene. Jeg føler mig helt klart mest hjemme i kompositionsfasen, eller sådan. Altså det med at lave musikken og det med at skabe musikken, det er meget en personlig ting. Det er noget, der gør mig glad simpelthen, og det er sådan helt konkret... tiltag til at blive godt humør for mig. Altså. Så det er mest der, jeg føler mig hjemme. Sceneoptræden, det er ikke nødvendigvis sådan min den ting, jeg går rundt og hungrer efter. Så jeg kan sagtens være sceneskræk også. Altså. Jeg har jo researchet lidt på dig. Jeg har fundet ud af, at du engang har spillet et Elvis jam band. Ja. Kunne du ikke finde på at tage det op igen? Jo, sagtens. Eller altså... Kunne du det? Eller, altså, det... Altså... Det er jo... Det var fordi, at jeg fra jeg var en 8 år eller sådan noget, frem til jeg var 12, var fuldstændig besat af ham. Ja. Og havde altså samlet på LP'er og noget i løbet af de der 4-5 år at få op. Altså, jeg tror stadigvæk, jeg har en 50-60 plader fra den periode af mit liv. Eller sådan. Bagefter blev det så mere hip-hop, og så blev det sådan indie-ting og sådan noget. Så det har været en af de tidligste faser af sådan besættelser inden for en genre, og helt konkret en artist i det her tilfælde. Ikke? Mm. Det var sådan Elvis, der ligesom var starten, eller en af de tidlige ting for mig. Så bliver jeg nødt til at spørge dig. Jeg har også læst et eller andet sted, du har noget med nogle rumvæsner og nogle UFO'er, du tror på. Er det rigtigt? Altså, det skal lige sige, jeg kan godt huske altså, det interview, og det... Altså, det Politikken? Jeg kan bare huske, at der var et eller andet, hvor det kom til at lyde lidt mærkeligt, da det blev trykt. Fordi jeg er ikke sådan, at jeg render rundt og tror på rumvæsner. Men ved jeg, lad os bare sige sådan, at jeg har altid været mega interesseret. Altså, jeg har altid været mega science fiction fan. Og ved jeg, altså på diskussion om der var liv på andre planeter, den tror jeg ligesom, det må vi tage en anden gang. Ja. Men du ved, jeg synes, jeg er meget åben. Lad os bare sige sådan, altså, om ikke andet bare, fordi det kunne være en forlippet tanke. Altså. Det er ikke sådan noget, jeg render rundt og tripper over til daglig. Altså. Men ja.
Nu kommer vi fra Vesterbro Rockart, og du er jo en Vesterbro-dreng. Ja, det er. Hvad er det ved Vesterbro, som tiltaler dig? Det er vel, at det er der, jeg bor, tror jeg. Altså, kunne du lige så godt bo på Vesterbro eller Nørrebro? Eller? Jamen, det ved jeg jo ikke. Fordi jeg, det ved jeg, altså, det har jeg jo gjort. Altså, jeg har jo vokset op ude en lille hul uden for Ringsted, ikke? Altså i Sneslev, hvor der var 400 indbyggere, ikke? Og der var der stadigvæk 300, ikke? Så du ved. Men jeg har helt klart faldet meget godt til rette på Vesterbro. Og det har det. Det jeg har boet der i 15 år, ikke? Så jeg har boet der halvdelen af mit liv. Så det er sådan. Jeg ved ikke, om jeg kunne være andre steder. Men det føles meget, meget som om det er der, jeg skal være i hvert fald. Din måde at skrive sange på, ikke? Hvordan gør du det? Jeg tænker især på dine fine tekster. Jamen det er jo faktisk helt konkret, at jeg sidder jo meget tit og ret, hvad kan man sige, sådan egentlig meget sådan målrettet og skriver i dagtimerne, i ugedagene, hverdagene. Altså det er jo efterhånden gennem tiden haft sådan en ting med, jamen hvis jeg skal kunne holde til at lave det her og holde til at være sådan skabende, eller sådan det, så er det også noget med at pille musikken ud af det, og så gå til det som et håndværk, ikke? Og så er det helt klart, altså så er mine ting, det er, at jeg tager ud og sidder, jeg skriver godt, når jeg sidder ude rundt omkring. Udenfor eller? Nej, altså ude, og det er så tit, altså det er ofte på caféer, jeg sidder, ikke? Fordi der kan jeg ligesom, der har jeg ikke rigtig noget, så meget musik, der har jeg ligesom bare, så skriver jeg teksterne først, og så sætter jeg musik tilbage, hvis der er et eller andet. Og der sidder jeg tit i dagtimerne sådan, og når hvis jeg ikke skal andet, så sidder jeg og skriver nye ting, og prøver ting af, og sådan, ja. Det virker lidt som om, du prøvede din nye plade af her i aften på scenen. Gjorde du det? Var det sådan et pejlemærke for, hvad vi forventede her af den nye skive? Der var et par stykker fra den plade i hvert fald. Der var også noget lidt andet. Men der var i hvert fald et par numre derfra, ja. Man kan sige, at den er meget mere orkestreret. Altså, det er jo ikke, det her er jo ligesom kun klaver, jeg spillede nu. Det er det ikke på den nye plade? Nej, det er ligesom faktisk en meget orkestreret plade. Men du ved, det var ligesom bare sangene herfra, ikke? Men det er en sådan meget. Altså meget strygerbornblad og meget sådan harpe og blæser og sådan noget. Så det, ja. Sådan orkester, faktisk. Du har en utrolig fantastisk tid og meget magisk stemme. Er du født med den? Det tror jeg egentlig ikke, fordi jeg tror bare, jeg har sunget nok til, at jeg har fundet en eller anden for, altså den stemme, jeg nogle gange synger med. Altså, ja. Tror jeg. Ja. Kommer der mere med Agatio & Tape? Murder? Andre altså, band-ting? Der kommer i hvert fald mere alt muligt. Altså, du ved, det er sådan, det er helt klart, at for tiden så har jeg, altså de senere par år, så har jeg sådan, ja, egentlig er det også, at vi jo har jo fået mere og mere travlt med begge bands. Egentlig. Og det har også sådan stresset mig lidt at være en del af sådan maskineri, eller som det ligesom bliver sådan noget band-aktivitet. Så man kan sige, om der kommer mere, det ved jeg ikke. Det gør der, hvis vi fælder sammen om at lave noget mere. Eller sådan. Så det er sådan, forløbig så hedder det bare ligesom, at vi ikke laver noget lige nu. Der er ikke noget sådan med, at vi er i opløsning eller noget. Det er ligesom bare sådan, at jamen, der sker bare ikke noget. Og det kommer der ikke til at gøre, medmindre vi sådan samler os om at gøre et eller andet. Eller sådan. Så der ved jeg ikke rigtig noget endnu. Jakob, vi vil sige tak for en fin koncert, en fin interview, og ønsker dig held og lykke. Tak. I fremtiden. Ja.